Hej far, kan du huske, at jeg fortalte om min lille opfindelse med en skruemaskine og en gammel en ny lukkersbørst, påmonteret et aggregat, gearløs opfindelse, nye kartofler nede i en spand med lidt vand, så kører vi. Sætter den lige på 2, fordi så er det lidt hurtigt. Så hører der gået 10 sekunder. Der er spændende kun på en. 20 sekunder. Jeg stiller lige aggregatet ind. Smart. Fuldstændig renset nye kartofler. Smart, ikke?